Eckersberg har malet udsigten fra den gamle teaterruin Colosseum i Rom. Han har stået op på en høj etage og set ud over byen, og har med utrolig præcision skildret alt, hvad han har set. Så har han brugt tre af buerne til at skabe en ramme omkring udsigten. I virkeligheden så har han snydt lidt, for når man står midt for buerne, så kan man ikke se det, han så. Han var nødt til at gå et par skridt til venstre og et par skridt til højre for at få den udsigt. Han har ville sikre sig, at det var det smukkest mulige udsnit af udsigten, man fik. Og så var det altså alt, hvad der var tilfældigt og ligegyldigt, det er sorteret fra. Så det er essensen af en udsigt i Rom. Han har ikke set på folkelivet. Det gjorde Carl Bloch til gengæld, da han var i Rom.